tilbage til et nyt afsnit af Forældreserien. Vi har stadig det her lille problem med, at Ella hun ikke går i skole. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg har prøvet at reset hende. Jeg har prøvet at spille ned og lukke det op igen. Og sådan, jeg ved ikke lige, hvad der sker den vej rundt. Men Liva, hun sidder bare og spiser lidt. Og jeg ved, at Magnus kommer hjem fra skole om lidt, så lad os lige spole lidt. En frivillig musiker. Malte sidder til fællesmøde sammen med resten af klassen, da musiklæreren beder om en frivillig. Læreren stiger direkte på ham, og Malte kan se, at han sidemand helt vildt gerne vil op på scenen. Skal Malte melde sig selv, eller give plads til en anden elev? Send en anden elev. Malte skubber til sidemanden med sin albu, og eleven skynder sig op på scenen. Staklen bliver udstyret med et sæt brækker og bedt om at improvisere de næste par minutter er fyldt med en dungrende og tondøv musikalsk oplevelse, der vil give elevene mareridt i mange år fremover. Au. Okay. Jamen, velkommen hjem, Malte. Jeg synes, du skal tage et brusebad. Det er mega irriterende, det her. Jeg kan simpelthen ikke... Hallo. Gå hjem fra skole. det er så træls. Skal arbejde om 2 timer. Lille Liva. Hvordan har du det egentlig med det her? Det går fint nok. Kunne du ikke lære hende et eller andet? Giv boblebad, giv bad. Nej. Men du giver ikke knus. Du skal møde på arbejde om en time. Yes. We know that. Hallo. Du er da jo ufattelig træls. Eller... lille bademasse. Lad os se, er du stadigvæk inde i en fase, Malte, egentlig? Ja, det er han. Det er han stadig. Lad os se, hvad har vi? Burger. Tag en portion burger. Og vi har et skoleprojekt. Skulle vi ikke næsten have det til at stå et sted? Kunne vi ikke have det til at stå her? Egentlig, nej. Okay. Og hvorfor så ikke det? Vi kan til at stå der, men hvorfor kan vi ikke til at stå her? Jeg synes, vi skal have skoleprojektet til at stå et sted. Krydderifestivalen er i byen. Det kunne være, at vi skulle tage til det med familien, når de kommer hjem. Og hun er afsted på arbejde. Send i dagpleje. Kan vi så få hende til at... Nej, det kan vi ikke. Det er mega træls. Nå, Malte, spis din burger. Spis deres burgers. Kom, man. Har du spist den? Yay, Henry er hjemme. Jeg synes næsten, vi skal... nu ved jeg ikke lige, hvornår Sandra kommer hjem. Først kl. 21. Jeg synes, vi skal tage til krydderifestivalen med fader så. Fader og Malte. Og Liva. Sådan. Er sted med os ud og smag på krydderier. Livets krydderier. Ej, jeg havde en mega træls oplevelse. Jeg ved godt, jeg har fortalt... Har jeg fortalt det? Jo, jeg har fortalt, at jeg knækkede noget af en tand. Jeg var til tandlæge i går. I forgårs er det så, når I får videoen. Nå, i tirsdags, eller mandags, var jeg til tandlæge og skulle have det lavet. Og jeg bliver bedøvet og får filet og alt det her halløj her. En meget dyr peanut, vil jeg lige nævne. 739 kroner for at få lavet sin tand for at have spist en peanut. Meget dyr peanut.
Det er happy hour på karaokebaren. Nej, vi skal herhen. Vi skal hen til det her. Nå. Men i min bedøvede tilstand med min mund, den ene side af min mund i hvert fald, jamen, hvad sker der så? Jo, der sker det, at jeg bider mig selv i læben. Ja. Jeg har et sår i min læbe nu. Lad os lige se optræden her. Er noget spændende for... Ja, vi har nogle meget spændende simmer her. Hvorfor er de alle sammen hatte på? De var alle sammen hatte på. Why? Jeffrey klarede vist ikke det der så godt. Der. Malte, han går derhen og øver dig i at drible, tænker jeg. Lille Liva! Du skal ikke tale med fremmede, sweetie. Du går hen til din far. Hun er god. Hun er god. Nå, så stoppede hun. Okay. Jo, tak. Hun er den eneste, der ikke har hat på. God, okay. Hun har heller ikke hat på. Nina Caliente. Snak om dagens gang. Malte kan nu bede andre simmer om testetip. Sådan. Lær at sige tak og venlig. Hvor hun nuttet. God, hvor hun nuttet. Hvad du skulle tage den for den her vinkel af? Hvor nuttet. Maner plus. Godt. Godt. Du får driblet lidt her. Nu skyd lidt rundt måske også. Wee! Ramte han egentlig? I don't know. Ej, den røg ved siden af. Nu er det tid til at tage hjem. Hvis du kommer for sent hjem, så får du ballade. Okay. Okay. Vi skal nok tage hjem nu, så... Vi tager hjem nu. Jo. Nu var det lige så hyggeligt. Jeg lige var blevet sat i dagpleje igen. Hvorfor det? Ella er kommet hjem. Det er tøse aften på baren. Ej. Det synes jeg ikke lige. Det står stadigvæk, hun er i skole. Det er så irriterende, det der. Lige være træt. Måske vi lige skal lægge hende i seng. Tag noget at spise. Du.
Gør man? Okay, nej. Hallo? God. Han skal virkelig på WC. Jeg skal tisse. Og sove. Sådan. Så sover vi alle sammen. Sødt. Se Sandra. Hun skal op. Hun skal have et brusebad. Det kan hun godt lige gøre. Så kan hun lige rengøre den der. Skal hun arbejde? Det skal hun. Og så kan du godt lige gå op og sove igen. Der er ingen grund til at stoppe på denne tid. Ambitiøs lektion. Yes. Malte er oppe. Malte skal tisse. Han skal tisse. I det mindste så tager hun da der noget at spise nu. Ella er midt i en fase. Hun bliver mere reserveret og vil helst være alene. Okay. Ella. Hvad for en fase? Reserveret. Denne teenager er blevet reserveret. Det er stressende for Simon at være sammen med og interagere med familien. Verden er bare dum lige nu. Okay. Damn. Ja. Det er ikke nemt at have børn nu til dags, det må man sige. Hun er bare sådan, lad mig være. Let me be. Let me be, let me be. Anspændt fra at være sammen med familie, ikke? Familiekrise. Jeg skal bare væk fra den her familie. Oh my god. Ella. Hvad har familien nogensinde gjort dig? Oh, ja. Var det ikke en idé at tage noget at spise, kammerat? Hallo? Lad os tage ind til byen for at se et show. Vil du med? Nej. Det vil jeg faktisk ikke. Hvorfor er alle anspændte? De to, de bliver lige nødt til at snakke lidt sammen. Det ser ud som om deres forhold sådan lige klager problemer. Løft for mere. Er du på vej ind i en ny fase? Men er du på vej på arbejde, eller hvad? Hvorfor har du så arbejdstøj på? Jeg synes, du skulle gå ind og øve dig i at spille en sang. Det er som om, at... Hvorfor hun flår? Emotioner privat. God. Hun har det ikke nemt. Det har hun ikke. Liva er sulten. For hysterisk anfald. Det går her. Ja, Liva er meget sulten. Jeg skal nok sørge for dig. Og hun skal have noget sjov. Du kan spille lidt. Hvorfor i alverden smider du ikke bare den til vask i stedet for? Hallo? Spil. Så, fader. Var det ikke meningen, du skulle øve dig? Hallo? God. Hvem banker på?
Ikke dig igen. Og spis din mad, Liva. Bare spis den. Uden problemer. God, jeg ved godt, du er på vej ind i en ny fase, men altså, come on. Vi har faktisk fået meget for bøgerne. You can do it. Du er stadig tonedøv, men you can do it. Det kunne være, at vi skulle tage ud med Liva, eller Ella, faktisk. Gør på vej en ny fase. Lad os lige placere den i inventarlisten. Så har jeg en idé til, hvor vi kan tage hen med hende. Ikke i parken. Vi skal hen på San Marzano. Vi skal herhen til Lost Trainings Center. Se om om vi kan spille med den der ting der. Det har jeg aldrig prøvet før, så nu prøver vi. Så. Ella kom hjem fra skole. Det var da på tide. God. Og hvorfor? Har du taget vores plads? Vi vil spille her. Gå væk. Jeg lige prøve at snakke med hende. Ej, niveau 4 i guitar. Dammit. Nå. Du kan vel... Så lad til at øve midt i det hele. Se mig. Underlig kombo. Okay, det lyder ikke godt sammen. Hold op. Lad os lige prøve at gå herop. Go over here. Så kan du spille heroppe. Sandra skal møde om en time. Vi har fået penge. Tak. Mange tak. Kan vi ikke lige komme op i niveau 4, sådan lidt hurtigt? Ingen, der giver mig drikkepenge? Nej, okay. Ej, der er nogen, der producerer. Dernede. Er det Vlad? Bestil mad. Hvad for noget mad har vi? Det er muffins. Muffin med baconfyld. Yes. Tak igen. Mange tak. Yes. Niveau 4. In your face. Tak. Muffin med baconfyld. Mange tak. Spis din muffin. Så kan vi gå herned igen. Der er stadig nogen, der producerer hernede. Hvad producerer I for? Grise eller hvad? Vippy tip.
Need help, yeah! Tro. Doner, okay, lad os donere 100 kroner til demonstrationen. Mindre skatter! Hallo, gider du? Oh. Gider du gå væk, så vi kan komme til at spille der? Se på demonstrationen, ja. Vi vil spille! Vi er blevet bedre. Til side, bonde. Han også, der skal spille. Tak. Det er penge. Super, der er ingen i området. Sådan. Alle kommer ud og lytter til mig. Der er ingen, der gider at lytte på os. Okay. Hey! Hey! Hallo! Tak. Mange tak, Anne-Sophie Munk. Åh, hun synes ikke, vi er gode. Okay. Jeg synes, at vi klarer det meget godt. Jeg mener, come on. Hvad var det, der stod? Spil et instrument til teamet, Simon er inspireret. Ja. Lad os bare stoppe med at spille her. Lad os tage hjem. Sådan. Hjem med os. Yay! Endelig er alt under alt ro, fred. Den! Jeg tænker, hun går ind på sit værelse. Niveau 3 i tænkefærdighed. Sådan. Lad os lige vende den om. Sådan. Dagbog. Frem med dig. Skriv i dagbogen, og så tænker jeg, at hun lytter til... Lytter til noget pop. Eller skal du det først? Lad os lige tage dem i først, så. Og så skriv der på. Oha, de hygger. Hvor er det godt. Hvad laver Malte? Du har gymnasielektier heroppe. Hvorfor har du det? Du kan jo lave dine lektier. Og han er bare stadigvæk helt vildt ansvarlig. Lad os lige få far til at rydde op. Og så kan det være, at vi skulle prøve at bestille den der pizza igen. Hør en tjeneste. Så kan det være, at den gider komme denne gang. Pizza! Lad os tage kanadisk bacon pizza. Mm. Hey, hvem er du? Hey, du er teenager. Jeg vil tage indenfor. Din pizza er på vej. Du får den snart. Thank you. Okay, hvor er du på vej hen? Skal vi tage hende ind? Det er en teenager. Det er din veninde. Pizza!
Yibs, Nonzi. Yibs. Oh. You're back. Fefferoo. Fos pizza kom. Åh gud, hun kan ikke komme derind. Okay. Hallo? Tager du pizzaen? Det er godt. Her er han skiftet tøj lige pludselig. Fancy pants tøj. Thank you, Kurt. Okay, pizza midt på bordet. Yes, sir. Den kunne jo stå der, ikke? Oh, pizzaen kom endelig. Tag en skive. Tag en skive. Tag en skive. Det er lige hvad hun har gået seng. Okay. Forståeligt nok. Okay, du kan jo lige hurtigt gå på WC, inden du tager noget pizza. Tag en skive. Ja, yes, lækker pizza. Den er godt nok lidt tyk, hold da op. Kommer mor ikke også hjem nu? Når hun kommer hjem, så kan hun også tage en skive pizza. Har du det bedre nu, eller er du stadig i din fase? Hun er stadig i sin fase. Altså, det er jeg, mor, hjemme. Ja, yeah, mor. Mor, mor. Det er lidt fjernsyn, det er weekend, du må godt være. Hvad fanden? Hvad laver du? Hvem har sagt, du måtte komme ind? Kurt. Det er okay, du tømmer vores skraldespand og sådan noget, men helt ærligt. Hvem i alverden har sagt, at du måtte være her? Kurt. Det er jeg må gå. Hallo? Jeg kender dig ikke. Du skal ikke være i mit hus. Ud af mit hus. Ud. Lad os tage resten af pizzaen på køl. Jeg burde virkelig til at komme afsted. Ja, det burde du. Jeg kender dig slet ikke. Lille Liva, hun har vist haft mareridt. Ja, havde mareridt. Mor, læs for at få Liva til at sove, og så kan du selv gå i seng. Og du kan også gå i seng. Mal, du kan også gå i seng. Ind og se fjernsyn, yes. Ja, det er fint, Malte. Du skal i seng nu. Lad pigerne have deres sjov, ikke? Konfliktløsning og manér og sådan. Det går okay for hende. Det kan være, hendes konfliktløsning kommer længst op, måske. Pral med at fjolle rundt, okay. Men nu tror jeg også, at jeg slutter afsnittet her. Jeg håber, I alle sammen har haft en rigtig god morgen, middag eller aften. Og at I selvfølgelig husker at passe på jer selv. Og så bare have en rigtig god sommer, indtil vi ses næste gang. Hej hej!